rigtig, rigtig fint på. De satte altså på det her fodboldeventyr, at det skulle få en lykkelig slutning for den. Her var det først Turner med et hovedstød, som Wieland tager så fint af. Og så skal vi igen se den chance, som nok fik de fleste danske fodboldfans til at sidde og ryste lidt på hovedet, nemlig endnu et Turner hovedstød. Og den kunne altså have startet en mareridtsaften for FC København. Men heldigvis for dem og for dansk fodbold, så hjælper Stolpen altså til. Wieland havde nemlig ingen chance. Og efter det, så begyndte FCK at tage over. Forbilledet var Darman Døj, der her kom med det første store forsøg fra FC København. Også rigtig fint reddet af målmanden, der stod en forbilledlig god kamp. Her så Klaudermirs lidt vanvittige helflugter, som var tæt på at gå ind. Og på det her tidspunkt, der sad man med en fornemmelse af, at nu skulle FCK nok køre den hjem. De skulle bare lige have en scoring, og det fik de så 6 minutter senere, da Bologna skal tage et hjørnespark, som får lov til at passere helt til bagerste stolpe, hvor Darman Døj altså stod klar. Og med det her 1-0-mål, så blev det 2-0 samlet, og fuldstændig umuligt for irerne at komme tilbage. De fleste kunne se, at nu havde de nærmest ingenting at spille for. Og i anden halvleg, der sætter FCK altså også tingene på plads. Først her med en dødboldchance, som lige præcis bliver afvist. Og det var altså dødbolden, FCK var allerfarligst på. Men målmanden kommer rigtig fint ud, men til sidst altså blev det altså til 2-0 med et Thomas Christensen indlæg, en Døj hovedstød, endnu en fantastisk redning, og så Bolaños, der følger op. Og ikke sådan vanvittig jubel, men måske lidt mere lettelse fra Christian Bolaños. Og dermed var det altså helt sikkert, nu stod der 3-0 samlet. Og Shamrock, ja, det gjorde jo en rigtig fin figur, men heldigvis så får vi altså FCK videre. Og nu skal de altså i playoff og sammen med OB, men husk på, at det er altså 2 forskellige veje, de skal gå. FCK kan ikke møde nogle af de her storhold, som vi så, at OB skal op imod. Og forhåbentlig, ja, så kan Roland Nielsen altså også stå med armene løftet, når de får trukket deres modstandere FC København. Her er dem, som de kan komme til at møde. Dem med gul, det er dem, som er favoritter til at gå videre fra de kampe, som skal spilles i morgen. Og vi kan altså se, at det er forholdsvis overskuelige modstandere, men stadigvæk altså for eksempel Apoel og Rosenborg, som vi jo kender. Lodtrækning